Lad os prøve at argumentere endnu mere generelt. Nu havde jeg jo postuleret, at når x-værdien den vokser med 1, altså vi går frem her til x plus 1, så sker der det, at y-værdien den bliver ganget med a. Altså vi kommer frem her til f af x gange a. Men hvorfor er det nu rigtigt? Det kan man jo godt argumentere lidt mere for. Altså hele den her, at vi går 1 frem af x-aksen, og så ganger vi med a på y-aksen, altså ganger y-værdien med a. Lad os prøve at se på, hvad sker der egentlig? Vi har, at f af x er lige med b gange a i x'et. Det er vores eksponentielt voksende funktion. Så kan vi jo se på, okay, når vi så lægger 1 til x-værdien og havner i x plus 1, hvad sker der så? Ja, det kan vi jo prøve at regne lidt på. Så kigger vi på, hvad sker der, når vi tager funktionsværdien i x plus 1, altså vi skal have f af x plus 1. Det vil sige, nu skal vi sætte x plus 1 ind her på x's plads. Så i stedet for x skal der stå x plus 1. Så det bliver altså b gange a i x plus 1. Så det er funktionsværdien i x plus 1. Det er jo faktisk den, vi har herovre. Det havde jeg jo postuleret, at det var det samme som f af x gange a. Men lad os lige prøve at regne lidt på det og vise, at det er det faktisk. Vi kan omskrive lidt her. Vi kan skrive b gange med, og så a opløftet i x plus 1. Ja, der kan vi jo bruge en potensregneregel, kan jeg lige skrive herover, som siger, at a opløftet i en potens n plus m, det ved vi, at det er det samme som a i n'te gange med a i m'te. Det er jo en potensregneregel. Og den kan vi bruge på a opløftet i x plus 1. Så det er altså a opløftet i x gange a opløftet i 1. Sådan. Vi har brugt den potensregneregel derovre. Og så lad os kigge lidt på det. Så står der, at b, at der står, at lige med, altså f af x plus 1 er lige med b gange a i x'te gange a i første. Men b gange a i x'te, det er jo det samme som f af x. Det var jo f af x. Så det er f af x. Og så står der gange med a i første, men a i første, det ved vi, det er det samme som a. Altså et tal i første potens, det er bare tallet selv. Så hvad står der nu? Jamen der står jo lighedstegn hele vejen, så nu har vi altså indset, at funktionsværdien i x plus 1 er det samme som f af x gange a. Så det er rigtigt nok det, jeg postulerede her. Så postulerede jeg jo også noget andet, nemlig at hvis vi går... Jeg tager en anden farve her, tror jeg. Jeg tager en tyk rød tus her. I stedet for at gå 1 frem, så går jeg frem til x plus t. Så nu går jeg lidt mere frem her på x-aksen, og hvad sker der så på y-aksen? Altså jeg lader x vokse med værdien t, og så er jeg interesseret i, hvad sker der her? Der har jeg jo postuleret, at så vokser y-værdien med a opløftet i t, altså vi ganger y-værdien med a opløftet i t. Men lad os lige se, om det er rigtigt. Så ligesom før kan jeg altså se, okay, x plus t. Hvad er funktionsværdien i x plus t? Ja, vi ved jo, at den må være f af x plus t. Ikke? Nu har jeg bare puttet x plus t ind i stedet for x i funktionsforskriften. Men jeg har jo postuleret, at det er det samme som min y-værdi hernede, altså f af x gange med a i t'et. Men det vil jeg lige vise, at det er rigtigt. Og det kan jeg gøre lidt på samme måde som heroppe. Så jeg ser altså efter, hvad er f af x plus t. Så nu sætter jeg ind x plus t på x's plads her i funktionen. Så i stedet for x her, skal der stå x plus t. Så det er b gange a i x plus t.
Og ligesom før kan jeg bruge potensregnereglen, jeg brugte heroppe. A i n-te gang, A i n plus m er det samme som A i n-te gange A i m-te. Så her kan jeg ændre A i x plus t, det er det samme som A opløftet i x gange med A opløftet i t. Og så genkender jeg, at B gange A i x, det er jo det samme som f af x. Og det skulle så ganges med A i t. Og der står lighedstegn hele vejen, så i virkeligheden har jeg altså vist nu, at funktionsværdien i x plus t er lig med f af x gange A i t. Så man kan også formulere det på den måde, at når x får tilvæksten t, ser det hernede, x vokser med t, går t hen ad x-aksen, ja, så bliver funktionsværdien, y-værdien, den bliver så ganget med a i t. Det er det, der står her, ikke? At funktionsværdien bliver ganget med a i t. Og så er det, man kan sige, nu har vi sådan set argumenteret for, at uanset hvad for et x vi starter ved, x er jo bare et eller andet tal, vi har jo ikke forudsat noget om, hvad det skal være for et tal, så er det sådan, at når x vokser med værdien t, ja, så vokser funktionsværdien med værdien a i t. Og så kan vi jo spørge os selv om, okay, hvad for en værdi skal t have, før at f af x bliver fordoblet, altså bliver ganget med 2? Men det betyder jo, at a i t er lig med 2. Så vi har altså a i t skal være lig med 2. Det er en ligning, man kan løse, og det kan man jo sådan set få Inspire til at finde den løsning. Og hvis man, selvom a bare er et abstrakt tal, så kan man sådan set godt bruge solve-kommandoen i Inspire og finde, at t er lig med den naturlige logaritme til 2 divideret med naturlig logaritme til tallet a. Og det er det, som Inspire spytter ud, men det er fuldstændig det samme som titalslogaritmen af 2 divideret med titalslogaritmen af a. Det er ligegyldigt, hvilken logaritmefunktion man bruger hernede. Så det hænger godt sammen, og her har vi jo så en formel til at finde fordoblingskonstanten, fordi det er jo i virkeligheden fordoblingskonstanten, vi har fundet nu. Det er jo t2, som kan beregnes som ln2 divideret med ln a. Og det er det er den, vi har her. Hvis vi går fordoblingskonstanten hen, hvis x vokser med fordoblingskonstanten, ja, så vokser funktionsværdien med 2. Ja, det tror jeg, det var det, jeg ville sige.